Kim, 3 point i dag mod HB Køge. Hvordan ser du kampen? Skal vi dele det op i 2 halvleg? Jamen, jeg synes, vi spiller rigtig, rigtig godt de første. Faktisk indtil vi scorer, synes vi kommer fuldt fortjent foran. Sidder på spillet lige lidt et par gange. Super glad for, at vi får skåret på hjørnespark også. Det har både Dyre og Kasper arbejdet meget med. Det var godt. Og så laver vi selvfølgelig, eller Falke laver en stor fejl til det på deres første chance. Det er selvfølgelig lidt uheldigt. Resten af første halvleg er lidt for rodet, uden at det bliver rigtig farligt. Anden halvleg er super godt. Jeg synes, vi kontrollerer efter en 7-8 minutter anden halvleg, så får vi fat, og 2 hurtige mål, der afgør lidt, at vi kan kontrollere anden halvleg lidt mere hjemme. Så det var dejligt og vigtigt at komme på tavlen. Hjemmesejr, selvom vi er vandløse, og der har vi 13 point i de sidste 5 kampe nu, det er jo helt spring. Det var godt. Ja. Og du vælger at skifte lidt senere mod Halland, måske fordi det går godt, og også du kan bruge tiden lidt? Ja, det handlede lidt om, at både dem, der gjorde det, der var på banen, gjorde det godt, og vi følte, vi var i fin kontrol. Det er altid vanskeligt at komme ind, når kampen er lidt hektisk, så det var sådan lidt, hvem der lige var de rigtige, men jeg synes, de 5, der kommer ind, hjælper os jo, det så godt ud hele vejen rundt, vi er glade. 2 kampe tilbage i grundspillet, når Hobro næste gang, og så glæder vi os til Østerbro Stadion mod Horsens. Hvordan ser du frem mod de 2? Ja, det handler om, at vi skal ud og jagte i foråret. Vi skal jagte så mange point som overhovedet muligt. Nu har vi 4 for de første 2, og få udbygget afstand i hvert fald ned til de 2 nederste. Så vi se, hvordan tabellen ser ud efter 22 runder, hvor vi er, og hvor lang afstand der er ned til de 2 nederste i hvert fald. Så vi glæder os til at tilbage på Østerbro Stadion om 14 dage. Høj med det, vi tales. Yes.